Jeg vil vise en kilehæl, og en kilehæl her, den er så strikket oppe fra skaftet og ned. Og kilen, den ser man her, hvor man har lavet nogle indtagninger efterfølgende. Men man starter med ligesom at lave hælkappen. Og på den her strømpe, som er en størrelse 39 til 41 cirka, der strikker jeg over mine 30 masker på hælkappen. Så nu har jeg strikket hen og har målt op, og det er så der, jeg har de 30 masker, jeg vil strikke min hælkappe på. Jeg har startet fra retsiden, så nu vender jeg. Den første maske tager jeg vrangløs af med tråden foran arbejdet. Stram lidt på den. Og så strikker jeg vrang over til den sidste maske. Så kommer jeg hen og strikker den sidste maske, tager jeg også vrangløs af med tråden foran arbejdet. Så vender jeg. Og nu er jeg så på retsiden. Og nu vil jeg så strikke alle masker ret. Nu er jeg så henne. Strikker den sidste ret også. Så vender jeg. Jeg er igen over på vrangsiden. Men nu gør jeg så det for at få nogle kantmasker til at samle masker op i. Så nu strikker jeg første og sidste maske på vrangsiden. Strikker jeg ret. Så det er det jeg gør nu her fra den her pind. Så jeg strikker den første ret. Så kommer jeg hen til den sidste maske her på vrangsiden. Og nu strikker jeg den ret. Vender jeg. Og det I så egentlig godt kan se nu, det er, at jeg får det, man også kalder knudekant i siden ved at strikke første og sidste maske ret på alle pinde. Nu strikker jeg sådan her frem og tilbage. Og her, fordi jeg arbejder med den her størrelse 39 til 41, at der strikker jeg 18 pinde i alt. Og det vil sige, at den sidste pind skal være fra vrangsiden. Så det strikker jeg nu. Nu er jeg så strikket 18 pinde, og som I kan se, så har jeg min knudekant i den ene side her, og også i den anden side. Nu skal jeg så til at spidse min hæl ind, sådan så vi kan få en drejning på de 90 grader. Så nu starter jeg med at strikke 17 ret. Så strikker jeg 2 ret sammen, og så strikker jeg 1 ret, og så vender jeg. Og hvis jeg tæller her, der har jeg 2, 4, 6, 8, 10. Den første tager jeg løs af, og så strikker jeg 5 vrang. Og så strikker jeg 2 vrang sammen. Og så 1 vrang. Jeg havde 10 i hvil herover, og jeg tæller her 2, 4, 6, 8, 10. Det skal altid være det samme antal, man har. Så vender jeg igen. Jeg tager den første ret løs af med tråden bagved. Så strikker jeg 6 ret. Og nu strikker jeg så den før og den efter hullet. Dem strikker jeg ret sammen. Og så strikker jeg 1 ret til. Nu har jeg så 8 masker i hvil her. Vender.
tager det første løs af. Og nu strikker jeg så 7 vrang. Og jeg strikker den første før hullet og den efter hullet vrang sammen. Og så strikker jeg en til. Og så vender jeg. Og her har jeg så også 8. Så mit maskeantal, det passer hele tiden på hver sin side. Det bliver jeg ved med, indtil at jeg ikke har flere masker i begge sider. Nu har jeg så lavet mine indtagninger, og I kan godt se, at nu har min hæl fået den her hældning, så den altså får de her 90 graders vinkel. Og nu skal jeg så til at samle masker op her på hver sin side af min hælkappe, så jeg igen kan komme til at strikke rundt på strømpen. Først strikker jeg hen over de her 18 masker, det er blevet til her på hælen. Den første tager jeg lige løs af, og så strikker jeg ellers de her 18 masker. Og så skal jeg så samle 12 masker op i hver sin side. Og nu har jeg så strikket knudekant i siden. Jeg fortsætter med den pind, hvor jeg har maskerne siddende på nu. Og så kan jeg godt se, når jeg nu har min knudekant, så vil jeg gerne samle mine masker op netop på den anden side af den knude, for det bliver pænest. Og jeg ved, at jeg skal samle 12 masker op. Jeg går herned, nedenunder knuden. Kan I se, der er ligesom et hul under knuden. Der går jeg ned og samler en maske op. Fire, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Og så synes jeg, det bliver pænest, hvis jeg går herned og samler den sidste op. Helt hernede. Igennem den lænke, der er nederst der. Så har jeg 12. Nu gør jeg så det, fordi nu skal jeg til at strikke over mine masker på vristen. Så kan man godt have tendens til at få ligesom et hul imellem hælens masker og vristens masker. Så jeg gør det, at jeg tager lige og strikker 2 masker fra vristen og tager med over på hælens masker, imens jeg laver indtagning. Så dem lader jeg sidde her, men de tæller jo med i vristens masker. Nu tager jeg så min nye pind, og så strikker jeg så hen over de resterende masker på vristen. Så strikker jeg de sidste 2 her på vristen. Strikker jeg over på en ny pind her, fordi nu kan jeg så samle op. Og her skulle jeg jo også samle 12 masker op. Den første, den tager jeg hernede, tæt ved, og så samler jeg ellers jævnt 12 op. Fire, 5, 6, 7, 8. Undgå at komme til at samle op her, fordi det er ligesom sådan et åbent hul, så det skal man helst ikke gøre. Nu har jeg samlet de 12 op, og nu vil jeg så strikke. Jeg havde 18 masker heroppe, da jeg sluttede, så halvdelen af det maskeantal, det er jo så 9. Så dem strikker jeg hen her, fordi så får jeg midten af min omgang. Nu har jeg
masker hele vejen rundt. Og nu skal jeg så begynde at lave indtagning hernede, der ligesom giver min kile. På første omgang her, der strækker jeg bare hen over alle maskerne. Hele vejen rundt. Nu har jeg så strikket en omgang, hvor jeg har strikket rundt på hele strømpen. Nu skal jeg så begynde at tage ind. Og her på venstre side af hælen, der strikker jeg hen til de sidste 2 masker af de masker, der følger med til hælens masker. Fordi jeg flyttede jo nogle masker over fra vristen på min pind. Så her strikker jeg altså ned til der, hvor jeg ved, at jeg har de sidste 2 af de opsamlede masker. Og her på venstre side, der strikker jeg dem ret sammen. Og her har jeg så de 2 masker, som også hører til vristens masker. Så strikker jeg over til højre side af hælen. Og de første 2 masker, det var dem, der hørte til vristen, så dem strikker jeg lige. Og så har jeg så de første 2 af de opsamlede, og her strikker jeg drejet ret sammen, og det gør jeg ved, at jeg løfter dem af, sætter dem drejet op på pinden, og strikker bag ind i maskerne. Og så har jeg lavet min første indtagning. Og her havde jeg, da jeg havde samlet masker op, der havde jeg 74 masker, og nu har jeg så taget 2 ind, så nu har jeg 72. Så nu strikker jeg en hel omgang uden indtagning, og så laver jeg min indtagning igen. Og så bliver jeg ved at tage ind på hver anden omgang, indtil jeg har det samme maskeantal, som da jeg startede. Nu har jeg så lavet mine indtagninger. Her er det på venstre side, hvor jeg tog ret sammen. Og på den anden side, hvor jeg tog drejet ret sammen. Og nu er jeg kommet tilbage til mit maskeantal, som jeg startede med, 62 masker. Så nu fortsætter jeg og har ligesom lavet min kilehæl, og nu mangler jeg så strikkestrømpen færdig.